Christian Bakbak, du indstiller karrieren som aktiv spiller. Og så skal du være assistenttræner her i Midtjylland i stedet for. Lad os lige tage det ene, før vi tager det andet. Hvorfor har du valgt at indstille karrieren? Ja, men det var også en hård beslutning, men jeg fik et tilbud fra Midtjylland om, at de gerne havde mig op i trænerteamet, og jeg kunne blive assistent. Det i sig selv var bare, jeg var helt vildt taknemmelig for, at de kom og giver mig sådan en chance. Og så kiggede jeg nok også lidt på, hvordan kroppen har haft det de sidste års tid. De to ting taget i betragtning, så tænkte jeg, det her det er det, jeg altid har drømt om, jeg gerne vil, når karrieren engang er slut. Og det er den så nu. Men med en kæmpe, kæmpe mulighed for et langt trænerliv i stedet for, så det var de to ting, der gjorde det. Så det er fordi, der åbner sig en ny mulighed. Det er jo ikke fordi, at har du lagt helt på hylden, at du overhovedet havde en mulighed for at komme tilbage, eller hvad? Nej, det havde jeg selvfølgelig ikke lagt på hylden, før det her tilbud det kom. Men jeg har altid, eller altid, for de seneste par år har jeg vidst, at jeg vil gerne være træner, og jeg gerne vil den vej. Og så er det klart, når man har været skadet i et år, har man også tænkt nogle tanker, og så kommer sådan et tilbud her, og jeg har altid haft svært ved at sige nej til Midtjylland, når de er kommet og gerne vil have mig til at gøre noget, og det har jeg heller ikke gjort den her gang, så jeg er bare taknemmelig og glad og utrolig stolt over, at jeg skal op og være træner i min klub, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Det er ikke så længe siden, det er en måned siden, du fik den her operation i stortåen for at komme tilbage. Er det okay med dig, at du, altså nu har du taget beslutningen, ikke? Men har du det fint nok med, at nu er det så slut, eller hvad? Ja, men det har jeg, 100%. Altså det, ellers ville jeg ikke kunne sidde og sige ja til sådan nogle ting. Altså jeg tror, man skal være 100% afklaret for at man kan gå over i trænerverdenen og ikke tænke på, okay, hvad nu hvis, og nu er togen god. Og så de tanker har jeg allerede tænkt, inden jeg gik op og sagde, det vil jeg gerne det her. Jeg er 100% afklaret. Jeg er selvfølgelig rigtig ked af, at jeg skal stoppe med at spille fodbold, men jeg vil sige, at fremtiden og det, jeg gerne vil, det gør, at jeg egentlig vælger at være utrolig lykkelig over det, jeg skal nu. Og så kigger jeg egentlig bare tilbage på en rigtig lang og dejlig karriere, mest her i Midtjylland, og det er jeg kun stolt over. Men ja, lige nu er det svært at skal sige farvel til drengene. Men sådan er det jo lige meget, når man stopper. Så ja. Kan du huske, da du får beskeden om, at der er mulighed for at blive assistenttræner, hvad er den første tanke, der går igennem hovedet på dig der? Jamen, den første tanke er nok, det vil jeg helt vildt gerne det her. Men så er tanken nok også, men jeg er jo lige ved at gå all in på at komme tilbage, så det har været en mærkelig tid her den sidste uge, hvor jeg er jo selvfølgelig utrolig ked af, at jeg skal stoppe karrieren, men er utrolig lykkelig over det, jeg skal. Så det havde været sorg og glæde, men mest glæde. Men jeg vil sige, at jeg tænkte begge scenarier, da jeg fik det at vide, og overvejede det, hvad jeg nu skulle. Men jeg tror, at en af stedene var, jeg sgu ikke i tvivl, da de kom. Hvad tror du, kommer til at savne allermest ved at være aktiv fodboldspiller? Nej, det er klart omklædningsrummet. Hverdagen med drenge og ja, selvfølgelig at spille fodboldkampe og store oplevelser. Men klart hverdagen. Man får aldrig det der igen med at være fodboldspiller og den jargon, man har og det liv. Så det bliver sindssygt hårdt. Men heldigvis bliver jeg jo i klubben, og jeg kan stadigvæk tage noget pis på drengene. Så, men klart hverdagen, og selvfølgelig det at være anfører på det, jeg synes er Danmarks bedste fodboldhold, det kommer jeg til at virkelig at savne. Det ender så med at blive alt 306 kampe for klubben. Rigtig mange af dem er så med anførbindet på armen. Hvordan ser du tilbage på din aktive karriere? Ja, men utrolig mange oplevelser, utrolig mange både op- og nedture, men mest af alt et langt fodboldliv, hvor jeg bare har været glad og lykkelig hver eneste dag, jeg trådte ud i sengen for at skulle møde ind her.
det tror jeg ikke, der er mange fodboldspillere, der faktisk kan sige i et langt fodboldliv, at de hver eneste dag bare har elsket at komme afsted. Lige meget, man så har tabt kampen eller vundet kampen. Og det er jo fordi, det har betydet så meget for mig at være her. Og det at være kaptajn har bare givet mig et ekstra stød hver eneste dag, når jeg kom ind og på banen og uden for banen. Og jeg har elsket den rolle, jeg har haft. Så det bliver hårdt at sige farvel til, men jeg er selvfølgelig glad for, at jeg stadigvæk skal være. Men det bliver rigtig, rigtig hårdt at vinke farvel til så langt et fodboldliv. Ja, for du har en tur ind på stadion, hvor du skal hyldes, ikke? Hvordan tror du, det bliver? Ja, det bliver i hvert fald, jeg sidder her og prøver på at lade være med at få tårerne frem, men det kan jeg i hvert fald ikke garantere på søndag, at det ikke sker. Så nej, det har betydet alt for mig. De følelser, jeg har for det her, det kan næsten ikke beskrives. Så, hvad har højdepunkterne været i din karriere? Jamen det, jeg vil sige, der er flere højdepunkter. Klart debuten, den husker jeg lige så tydeligt, og de første år, hvor det hele bare var nyt, og man stormede frem, og så selvfølgelig, hvor jeg lige et sted til udlandet nogle år, og også rigtig glad for at have prøvet det. Fandt så hurtigt tilbage igen, og så er det klart, det overskyggende, det er jo mesterskabet, stor løft pokalen, og det er jeg bare så glad for, at jeg nåede at opleve, inden jeg så kom over på den anden side, fordi at, det var jo det første. Det første er forhåbentlig mange. Så det må være de klare højdepunkter. Men der har været så mange, det er svært lige at rise op. Men altså, alt i alt bare, at jeg har været så glad hver eneste dag i den her klub. Det er det, jeg husker mest. Og det skal du så blive ved med, at være glad i den her klub, fordi forhåbentlig, fordi du bliver jo i klubben og bliver assistenttræner nu, når I begynder efter sommerferien igen, ikke? Hvordan ser du frem mod den rolle? Nej, det bliver så spændende, og det bliver så, ja, jeg er så klar på det, og jeg glæder mig så meget til at komme op i trænerteamet, og så lære dem alle sammen meget bedre at kende personligt, og som træner, altså når vi sidder og skal snakke træning og nørde omkring det hele. Altså indtil videre har jeg jo bare siddet nede i spillerne og kigget på taktikoplæg, og hvad de nu har lavet den vej rundt. Det bliver en helt ny verden for mig, og jeg er meget, meget ydmyg. Jeg havde vant til at være kaptajn i et omklædningsrum og vidste alt, hvad der skulle til, også på banen. Og nu kommer jeg op i en helt ny verden. Jeg ved, jeg har nogle ting, jeg kan bidrage med rent mental og personligt med de egne venner, men nu skal jeg for alvor lære, hvordan det er. Og der har jeg Jes og Lars og resten af teamet op, som jeg bare ved, at jeg kan læne mig op af. Jeg glæder mig så meget til at komme under deres vinger. Og jeg er bare bæret over, at jeg har fået chancen. Hvad tror du kommer til at bidrage med som assistenttræner? Jamen altså, jeg tror jo først og fremmest, jeg kommer til at bidrage med noget puls, noget vindervilje. Jeg vil helt sikkert komme tæt på alle spillerne, som jeg også har været som anfører. Det vil jeg videreføre. Jeg kommer til at bidrage med en masse hårdhed over for spillerne. De kender mig også godt. De ved godt, at jeg står tit og råber og skriger af dem. Og det kommer jeg nok til at gøre endnu mere nu, når jeg ikke kan hjælpe ind på banen. Men for mig at se, så handler fodbold om at vinde, og der handler det ikke om at være bedste venner. Og det er måske lidt den tilgang, jeg har til det. Men mest af alt, så vil jeg her i starten, vil jeg bare op og lære, og så vil jeg give det, jeg kan her i starten, fordi det er klart, jeg går ikke ind for dag 1 og bare bliver, hvad skal man sige, en træner, der kan alt. De har så meget erfaring, dem jeg skal arbejde sammen med, og det er jeg bare så lykkelig over. Jeg kommer op i et team, som jeg kan lære så meget af, og det er jeg meget, meget glad for. Det her at komme med den der vindermentalitet og den kultur, som du er kendt for her i klubben, tror du, det bliver nemmere for dig som assistenttræner, end det har været i den sidste periode her med skader og så videre, fordi at du ikke har spillet og måske ikke har været så markant en rolle på holdet? Ja, det bliver nemmere at kan man sige, kan stille sig op og sige, hvordan jeg virkelig har det, fordi som du selv siger, når jeg har været skadet, jamen, der har jeg måske ikke meldt mig så meget ind, som jeg ville have gjort, hvis jeg selv havde spillet. Så ja, det bliver også hvad skal man sige, en eller anden måde en lettelse på, at nu kan jeg virkelig sagt det, jeg mener, og, i stedet for at sidde og være frustreret over en skade. Så nu kan jeg gå all in på at være træner, i stedet for at være 50% på det hele, som jeg har været i et års tid, og det kan jeg heller ikke. Så jeg glæder mig bare til rollen, og jeg glæder mig til at komme i gang. Der er så mange ting, jeg skal lære, så det bliver et helt nyt liv for mig. Jeg har været vant til at møde ind til direktørtid og tage hurtigt hjem igen. Nu skal jeg virkelig til at arbejde, og det er jeg klar til, og jeg glæder mig så meget til det. Så ja, jeg er tændt, vil jeg sige.
Christian, her til sidst, hvad vil du gerne sige til dine medspillere og fansene? Ja, det jeg skal selvfølgelig ind og sige noget til mine medspillere her lige om lidt, men men altså jeg vil bare sige tak for den måde jeg blev behandlet på af dem og den respekt de altid har givet mig, om jeg har været på banen eller uden for banen. Hverdagen, hvor jeg bare har haft det pisse godt med alle spillere. Ja, og så er der også nogen, selvfølgelig, der er blevet venner for livet, og det ja, jeg kan ikke takke nok, hvor godt jeg har haft det i truppen. Men det skal jeg nok selv fortælle dem. Til fansene vil jeg jo sige, at det for da jeg var helt ung, har de båret mig. Jeg har elsket at træde ind på grund af dem, og det har givet mig 20-30% mere i hver eneste gang, jeg er gået ind. Og de har gjort mig til den, jeg er. Og ja, men det kan jeg kan næsten ikke. Altså, det har betydet mere for mig end noget andet nærmest i mit liv, at stå nede foran dem og ja, og vinde fodboldkampe for dem. Så jeg er heldigvis, så bliver jeg ved med at være i klubben, men men det bliver sgu nok aldrig helt det samme som at være spiller og være helt op og køre og adrenalin, og jeg vil bare tak jeg helt vildt for det, jeg har gjort for mig. Og jeg vil gøre alt for at betale så meget tilbage, som jeg overhovedet kan som træner, og fortsætte med at give jer store oplevelser. Så jamen tak, og det skal jeg også nok få sagt ude på stadion. Så ja, det er lidt hårdt, men sådan er det.